music. What the fuck music? Hvad skal vi høre? Hvad skal vi høre? It's very important. Hvad skal vi høre? Like a Fireball, eller? Ja, Like a Fireball. Meget vigtigt. Fireball! Rock the box. Det ligner du ikke noget over herfra. Hallo? Prøv lige at spørge for noget, de skal. Det er helt mærkeligt her. Det er også fordi, folk ikke skulle blive det lyder også mærkeligt. Det er den der ting, der er sådan på en computer. Filmer du stadig? De bys der, så er det med at filme og lys. Høj! Prøv lige at hold lige før på den music. De kører bassholder. Hvad er det der? Hvad fanden? Meget vigtigt. Ready to go time? Hold kæft, det er varmt. Og det ser god ud. Nej, de er slet ikke done endnu. Hvad fanden laver de? De er slet ikke færdige. Er de ikke færdige? Nej. Du ved, jeg skal gå. Ja. Det kan knap, det bliver varmt. Det er sejt. Hvad fanden? Hvad fanden var det? Hvad fanden var det? Det er sgu da ikke. Syner. Hvad var det? Hvad fanden var det? Ja, ja. Et eller andet, der røg ned. Der. Er det der? Nej, det var der ikke. Er det et eller andet glas? Det er fedt. Filmer du stadig? Ja, hva'? Hvad? Det er fedt, når han hører på. Hvad fanden? Hvad? Toilet? Meget vigtigt. Fuck, vi er nederen. Hvad er fisken? Hvad var det for helvede? Vi ved det ikke. Sikkert tagrenden, der røg af udenfor, eller sådan. Hvor er der ude? Ja, jeg gider ikke lige have noget. Nå? Jeg gider ikke have noget lige nu. Filmer. Okay.
Er du ikke så færdig? Ej. Hun vil videre. Hey! Nå nu er. Den er faktisk. Jamen det er her. Jeg kan ikke holde til så her musik der. Neon. Nej, det er altså ikke en idiot. Skal jeg slå det med? Blyd. Meget vigtigt. Blyd. Hvis du uploader den her video. Er det dagen efter? Ny dag efter. Det er fedt. Meget vigtigt. Meget vigtigt. Hold nu. Hvad sker der, hvis du gør det? Hvad? En feminin i pigen. Har du ude at filme toilettet også? Meget vigtigt. Prøv at se. Hvad fanden var det? Det ved jeg ikke. Man kan ikke gøre det mere. Hun er røget igen. Nå, man kan ikke gøre det mere. Hun er røget. Nå. Ja, men nej. Du er ikke særlig mange tilbage. Øj, for helvede. Så han holder igennem telefonen. Hurtigt. Jeg skal nyde. Hallo, det virker. Det der. Bare gå nice. Fuck, det er svært, så røven. Farvel!